andre veje af tilbud til dig, der vil være tændt og ikke brændt, til dig, der søger et skift fra øvtur til optur. Vi taler med 5 kendte mennesker om, hvordan de har overkommet udfordringer i livet, og hvilke redskaber de har brugt til at løse dem. Interview, der handler om, hvad mennesket frygter, hvad der motiverer, og hvad der driver en frem mod nye mål i en vanskelig situation. Jamen, jeg mener, man skal måle organisationens styrke i yderste led. Altså der, hvor organisationen møder sit formål og sit marked, det er lige præcis der, organisationen skal virke. Jeg vil gerne begynde med at have dig til at tale lidt om den her tro, som du jo er kendt for, på at ansvaret i en organisation skal placeres nede i organisationen. Hvor stammer den overbevisning fra? Ja, det tør jeg ikke helt svare på, men det er i hvert fald noget, som jeg har i mig. Altså, det er sådan en naturlig tilgangsvinkel til ledelse for min dels vedkommende. Og måske stammer den i virkeligheden fra min opvækst. Min far var tillidsmand på en virksomhed, og jeg har været vant til at høre om arbejdslivet sådan fra bunden af industrigulvet. Og jeg tror nok, at måske er det den vinkel, som historierne de foldede sig ud omkring aftensbordet, som har gjort og været med til at danne også mine egne forestillinger om, hvad egentlig der er rigtig og god ledelse. Hvor stærk var Irma, da du kom til i 1999? Ikke meget stærk. Ikke meget stærk. Altså, det var en virksomhed, som var hårdt præget af 10 års krise. Masser af strategiskifter, direktørskifter, konceptskifter og dårlige presser og forsøgt solgt osv. Så det var en virksomhed, der var en lille smule i ubalance og såret på selvtilliden. Hvordan så du den der? Det der sår på selvtilliden, hvordan kunne du se dem? Altså, man kan især se det på, at det var jo dybest set stærke, lojale medarbejdere med enorm kompetence, men trykket af mange års manglende succes, og trykket af at være uleset i ejerkredsen osv., og trykket af en dårlig presse, men jo mennesker, medarbejdere, kollegaer, som havde masser af energi og var virkelig dedikeret og havde Irma inde i hjertet, og havde Irma-blod i årene og ånden i med sig. Så du finder der en lukningstruet kæde. Man talte om, at Irma-hønen skulle pilles ned, og der var folkeligt oprør og medarbejdere, der måske havde mistet både tillid og selvtillid. Hvad kom du med? Altså, jeg kom med en god plan. En købmandsmæssig plan, den hed økonomisk balance, og en måde, en recept, en mulighed for, at vi kunne skaffe os en ny fremtid, men også med lidt pres, fordi ejerne havde sagt til mig, at der er et par år til at fikse det, og fordi vi kan ikke blive ved med at have den her virksomhed, som ikke rigtig virker. Og hvordan tog medarbejderne mod dig? Jeg synes de bare, det var alle tider, så du kom der med din plan? De undrede sig fra begyndelsen, fordi direktørerne for Irma plejede enten at være dygtige til butikker eller til varer, og jeg var hverken dygtig til butikker eller varer, men det viste sig, at jeg kunne nok noget med mennesker hen ad vejen. Så på den måde fik jeg skabt opbakning og tilslutning, og fik skabt en stærk koalition og en stærk alliance med medarbejderne. Hvordan gjorde du det? Jamen i første omgang, butikscheferne, som blev behandlet og havde en selvopfattelse som viceværter, de skulle bare sørge for, at butikken var åben og ren og pæn, og havde ikke så meget ansvar. Ansvaret det lå på hovedkontoret, og hovedkontoret bestemte. Så det tror jeg, at i løbet af nogle ganske få måneder, så fik vi afbureaukratiseret, afkontrolleret, sådan at vi fik lagt energien, beslutningsretten, kompetencen ud til butikscheferne, og det er jo derude, at der findes varer, der findes kunder, der findes kasseapparater. Så det er vigtigt at få en virksomhed som en supermarkedskæde til at fungere ude på markedet. Men hvordan gør man det? Altså, man siger vel ikke bare til dem, tag ansvaret, gør noget? Jeg gjorde det på den måde, at jeg spurgte bestyrelsen for butikscheferne, de havde en klub, hvad tænker I, hvad synes I, vi skal gøre? Og det var helt usædvanligt for dem at blive stillet det spørgsmål. Så de gik hjem og gjorde så meget umage og kom med 20 forslag til, hvad de synes, vi skulle gøre anderledes. Og var det blændende gode forslag alle sammen? Nogle fornuftige, nogle naturlige. Det var fremfor alt købmandsmæssige gode forslag, men der var meget vilje bag ved det. Altså lysten til at ville arbejde i en anden slags organisation var enormt stærk. Og derfor var det nemt for mig at sige, jamen jeg synes, de her idéer er super gode, så lad os gøre det, og lad os gøre det nu. Var du aldrig i tvivl? Altså, fordi her sidder du med en bunke idéer. Foretagendet er ved at lukke. Ejerne har mistet tålmodigheden. Medarbejderne hænger med ørerne. Du får nogle idéer, som er gode ved det, de er skabt af de medarbejdere, du godt vil have til at tage ansvar, men som måske er af varierende kvalitet. Blev du aldrig i tvivl om den strategi? Det gør jeg faktisk ikke, og det lyder mærkeligt. Men det skyldes nok også, at de ting, vi gjorde, var sådan
meget intuitive, og sådan som jeg mener, fordi jeg nu er den, jeg er, der ville være det rigtige. Så der har ikke været konsulenter indover, der er ikke spændt, det er ikke knækket, det er ikke taktisk, det er ikke strategisk på nogen som helst måder. Det er sådan en naturlig, ægte interesse og tro på, at hvis vi får transformeret virksomheden fra at være sådan topstyret og hierarkisk og kontrollerende, til at være noget, hvor energien den flyder anderledes og bedre, at så trækker det i en rigtig retning, så er der flere, som kan se sig selv som en væsentlig del af det her hold. Og så vil jeg også sige, at så foregik det med enorm energi. Altså, jeg arbejdede hårdt og meget, og det gjorde hele organisationen. Og resultaterne kom relativt hurtigt. Og det er klart, når vi så kan se, de begynder at kunne se de første spæde skridt på, at rejsen er på vej et godt sted hen, så giver det også mere selvtillid og selvtro på, at det her det er faktisk en god plan.